bilen på vej til Italien. Til skævtårn i Pisa. Ja. Hej alle sammen og velkommen til den her vlog. I dag skal vi lige ankomme til Pisa, og vi skal hen og se det skævtårn nu, vi er nemlig på vej, så ses derhenne. Ja, hej. Hold da, den hælder godt nok her. Hold da det. Den er ude well. Turisthelvede, eller hvad? Så er vi så en flot borg. De har bare snakker imens. De sprøver meget. Det skal jeg. Hvad siger vi? Ingen skid. Turisthelvede nummer 2.
Jeg ved ikke, hvad jeg gjorde. Jeg tror, det er længere med.